Jeg hedder Lone Hedegaard. Og jeg hedder Lars Hedegaard. Og vi bor begge to her på Gottenborg. Og det har vi gjort siden 1992, hvor vi købte den her gård. Altså for os er det vigtigt at være økologer, tænker jeg. Fordi det er den rigtige måde at gøre tingene på. Og man kan sige, for mig som landmand, som er uddannet landmand, og også oprindeligt var konventionel landbrug, så kan jeg jo mærke, at det giver meget større værdi for mig at arbejde med økologisk landbrug frem for det konventionelle. Så det har sådan set givet sig selv, at for det øjeblik, vi tog beslutningen om at lægge om i 1995, der har det jo så været sten på sten. Og hvor ligesom vi er blevet bekræftet i, at det her, det giver mening. Når ænderne de går ude på græsset, så finder de jo alt græs og urter og kløver og alt muligt ude på marken. Men udover det, så fodrer vi dem også med en økologisk blanding med korn og ærter og raps og lucerne og gode proteinkilder, som de holder rigtig meget af. Ja.